3, 2, 1, go! Jeg hedder Steffen Petersen, og jeg er behandlingschef. Jeg har et behandlingscenter for stofmisbrugere, som ligger på Nørrebro i København. Og det er et ambulant behandlingscenter for alle slags misbrug, hvis man kan sige det sådan. Jeg har arbejdet som konsulent på den her film, og det har jeg selvfølgelig gjort, fordi jeg godt vil være med til at for det første få det til at se rigtigt ud. Det vil sige at hjælpe instruktøren med at få de her scener, som handler om misbrug, til at være realistiske, både i den måde, jeg bliver indtaget på, men også i den adfærd og de reaktioner, som folk har, som indtager stofferne. Jeg håber jo selvfølgelig, at filmen her kan være med til at pege på, at det her problem er et langt større problem, end der hidtil har været fokus på. Det her det er nogle stoffer, som stille og roligt har bredt sig ud over hele landet. For 10 år siden, 15 år siden, der var der omkring 12-15.000 misbrugere i Danmark, regnede man med. I dag regner man med, at der er 35.000, og ud over de 35.000, som man regner med, så regner man med, at der er 18.000, som er under 18 år. Så det skal man lægge til. Så det vil sige, at inden for de sidste 10-15 år, der har stofferne spredt sig mere og mere ud over hele landet. Og det tror jeg er en tendens, som vil fortsætte, hvis ikke man begynder at få en anden opfattelse af, hvad stofferne er for noget. Så, og det, der også er sket inden for de sidste 10-15 år, det er, at stofferne er blevet billigere og billigere. Og det vil sige, at de stoffer, som var tilgængelige for dem, som havde mange penge for 10-15 år siden, de er lige pludselig tilgængelige for alle folk i dag, fordi at de har mere end halveret priserne på stofferne, og måske endda også helt ned til, at de kun kostede 20% af, hvad de kostede for 10-15 år siden. Så det er nogle helt andre priser og meget lettere tilgængelige, fordi der er mange flere stoffer på markedet, end der var tidligere. Ja, men jeg tænker, at den her film kan være med til at sætte fokus på, at der er rigtig mange mennesker, som flirter med det her, som har en idé om, at det er ufarligt, og det sker der nok ikke noget ved at prøve en enkelt gang. Problemet er, at det er sådan, at stofferne de er meget, skal vi sige, magtfulde. Og man, for nogle mennesker behøver det kun at være at prøve et stof en enkelt gang, og så har de fået smag for det så meget, at de faktisk ikke er i stand til at stoppe det selv. Og jeg tror, at hvis man på en eller anden måde kan få sat noget debat i gang omkring de her stoffer, få folk til at snakke om dem, i stedet for at lade det være tabu, som det ofte er, at man ikke rigtig snakker om tingene eller om, hvad det er for noget, så få folk til at snakke om det, få dem til at tage det alvorligt og få dem til at forstå, at der ikke er noget, der hedder lige at prøve det en enkelt gang. Det er en rigtig dårlig idé. Der er ikke noget, for det første er der ikke noget ved at prøve det en enkelt gang, og det er jo det, der er med stofferne. Det er jo, at en gang er ikke nok. Så mere vil have mere meget hurtigt, og det kan man ikke gennemskue, når man er meget ung. Jo yngre man er, når man prøver de her ting, jo større risiko er der for, at man rent faktisk bliver fanget af det, fordi man har ikke udviklet, skal vi sige, det forsvarssystem, der skal bruges til at kunne overskue og gennemskue det, hvad det er for noget, man går ind i. Og man har ikke i stand til at sige fra over for stofferne på samme måde, som man er, hvis man er kommet lidt op i årene og har noget mere livserfaring. Så det er en rigtig dårlig idé bare det at prøve det en enkelt gang. Og desværre er der alt for mange, der tror, at det kan de godt. Så hvis man kan få folk til at forstå, at det er i det hele taget en dårlig idé bare at prøve det, så vil det meget være vundet. Jeg tænker, at det er lidt, at folk vil ikke rigtig snakke om det her. Folk vil ikke rigtig vedkende sig, hvordan det i virkeligheden står til, fordi det i virkeligheden er meget værre, end folk egentlig tænker. Og det er åbenbart noget, som folk har meget svært ved at håndtere, at det står så galt til, som det gør. Jeg læste manuskriptet i sin tid, da jeg fik tilbud om at være konsulent på film her. Og da jeg sad og læste det, så tænkte jeg, at alle de historier, som bliver fortalt i filmen, de er så realistiske, som de overhovedet kan være. Det er de samme historier, jeg sidder og hører på det center, som jeg har, eller som jeg er medejer af. Så historien er de samme. Det er de ting, jeg lægger øre til hver dag. Så alle de ting, der sker i filmen, er rigtigt nok. Det, der måske kan være lidt voldsomt i filmen, det er jo, at det er så sammenpresset. Og det på den måde for nogle folk kan virke urealistisk. Men cutteren møder jeg i dagligdagen. Jeg møder kokainmisbrugerne. Jeg møder de folk, som har
lavet overgreb på piger. Jeg møder de piger, som der bliver gjort overgreb på. Jeg møder også de folk, der har nogle ting i rygsækken eller i bagagen, nogle ting, de har gjort undervejs i deres misbrug, som ikke tåler dagens lys, og som vil give dem lange fængselsstraffe, hvis de begynder at fortælle om det. Og det er det, stoffer gør ved folk. Folk stoffer for andre folk. Folk stoffer for folk til at gøre ting, som de ellers ikke ville have gjort. Og man kan sige, at det, der tit og ofte er også ved mange, der starter på et misbrug, det er, at de siger, har sådan nogle ting, de siger. De siger, at hvis jeg nogensinde begynder at lyve, ikke, for at få mine stoffer, så holder jeg op. Ikke? Eller hvis jeg nogensinde begynder at stjæle for at få mine stoffer, så holder jeg op. Eller hvis jeg nogensinde begynder at fikse stoffer, så holder jeg i hvert fald op. Folk sætter sådan nogle, skal vi sige, nogle grænser for, hvad de vil byde sig selv. Fordi at så, hvis de gør det, så er de i hvert fald ude på et overdrevet, man kan sige, nogle etiske og moralske værdier, som folk har, når de starter deres misbrug. Det, der ofte sker, det er, at der går ikke særlig lang tid, så begynder de at bryde det her. Så begynder de at lyve, eller de begynder at stjæle, eller de begynder at tage stoffer, eller fikse deres stoffer. Og det, der sker, det er, at når de så begynder at bryde de her regler, som de har lavet med sig selv, så laver de nogle nye regler. De retfærdiggør lynhurtigt, at de har brudt de her regler, og så begynder de at sætte nogle nye og sige, nå, men hvis jeg nogensinde begynder på det her, så holder jeg i hvert fald op. Og så går der et stykke tid, og så bryder de også den regel, og det er sådan, som afhængigheden virker. Da folk kan hele tiden overskride de her regler og grænser, de har med sig selv, og komme længere og længere ud i et misbrug. Der er ligesom ikke nogen bund. Man kan hele tiden retfærdiggøre og fortsætte og retfærdiggøre og fortsætte, indtil man til sidst dør af det. Og det, der sker undervejs, det er jo selvfølgelig, at man får en masse konsekvenser af sit misbrug. Og nogle af de konsekvenser, jeg snakker om, det er sådan noget med, at man mister sin familie, sine venner, men med hele sit sociale netværk forsvinder. Man får ikke det arbejde eller den uddannelse, som man havde drømt om, som man gerne ville have. Man får ikke den bolig eller lejlighed, eller hvad det nu er, man havde tænkt sig, man skulle have, når man voksede op. Man får heller ikke den familie eller de børn, som man godt kunne tænke sig at få osv. Det får man heller ikke stiftet. Så fysisk, psykisk og socialt har det en masse konsekvenser for de misbrug, der begiver sig ud i at prøve stofferne. Og det er jo nogle ting, som man slet ikke kan gennemskue på et tidligt tidspunkt. Jeg kan jo godt lide det her, den her film tager udgangspunkt oppe i, skal vi sige, eller oppe, nu siger jeg oppe, i overklassemiljøet. Fordi der jo i mange år har været sådan en misforståelse om, at stofmisbrug, og det var nogen, som kom fra dårligere sociale lag. Og sådan er det ikke, og det er utroligt vigtigt, at vi også får ændret den myte, og får sagt, at afhængighed rammer alle sociale lag, rig som fattig, høj som lav. Der er ikke nogen, som kan se sig fri for at blive ramt af afhængighed, så det har ikke noget med sociale lag at gøre. Det jeg tror mere, hvis man skal finde en fælles nævne, så kan man måske sige, at mange af dem, som er følelsesmæssigt er blevet svigtet af deres forældre undervejs i deres opvækst, om det så om de er rige eller fattige, det er lige meget. Men det her følelsesmæssige svigt, forældre der ikke er der, forældre der ikke er med til at vejlede deres børn på den rigtige måde og så videre, kan er mere, tror jeg, en fællesnævner for folk, som ender ude i et misbrug. Nogle af de ting, som man kan se i forhold til folk, som er afhængige af stoffer, hvis man nu skal sige, hvordan kan jeg se, om mine børn eller mine venner er begyndt på et stofmisbrug? Og det kan jo godt være svært, hvis man ikke ved, hvad det er, man skal kigge efter. Og det er også, man kan også sige, det er også meget individuelt, hvad det er for et stofmisbrug, som ens venner eller ens børn er begyndt at blive afhængige af. Og derfor så kan det godt være svært at komme med sådan nogle helt enkle retningslinjer for det. Men det, man kan sige, det er i hvert fald, at ofte så vil man, hvis man, så kan man kigge på det her karakterskift, som nogle gange kommer hos folk, som begynder at tage stoffer. Eller drikke alkohol. Ikke? Vi kender godt de alkohol, eller de, når man går i byen, så har man måske nogle venner, som man drikker sammen med, og så har man en fest kørende, og alle har det sjovt.
så kender man godt, at der måske er en eller to i vennekredsen, som nærmest skifter karakter. Det vil sige, at de bliver oversentimentale, og, eller de bliver meget vrede eller aggressive, eller, eller man ved ikke rigtigt, hvor man har dem henne. Ikke? Og det vil sige, at de ændrer sig på en måde, som er meget markant i forhold til den person, de er til dagligdag. Og det er sådan nogle af de første tegn, som man kan få øje på, og det sker også ved andre stoffer. Man kan se, at de ændrer simpelthen karakter. Og de begynder også at få, man kan også få øje på, at de måske lige pludselig ikke forholder sig så realistisk til sandheden. At de har sådan en meget let måde at omgå sandheden på. Og det er jo også nogle tegn, man kan begynde at kigge på hos ens venner, hvis det er, man har noget mistanke om, at der er et eller andet i gære. Det her med, at de lige pludselig, hvis man sidder og hygger sig sammen, og lige pludselig så skal de alt muligt, så skal de lige på toilettet hver femte minut, eller de kan lige pludselig ikke bare sidde stille sammen med resten og bare hygge, eller gå videre på et diskotek sammen og forblive sammen, så er de meget hurtigt ude at have gang i alt muligt, tænker sig ude i krogene og forsvinder på toilettet hver femte minut. Det er måske også nogle meget gode tegn, man kan se på, at her er der et eller andet i gære, noget der ikke er helt normalt i forhold til, hvordan det skulle være, ikke? Når man ser filmen, så prøver at holde øje med den her måde, som de her mennesker i filmen, de sådan begynder at være på over for hinanden. Ikke? Hvordan de skifter karakter, og hvordan de stille og roligt får sådan en meget mere rå tone over for hinanden, og hvordan at ellers, skulle vi sige, venner jo i hvert fald ikke skulle snakke til hinanden, så er det lige pludselig over på at foregå på en måde, hvor at det er, det, jeg vil ikke rigtig kalde det venner længere. Snakker ned til hinanden og snakker hårdt til hinanden og udnytter i virkeligheden hinanden og så videre og så videre. Og det er jo alle sådan nogle mekanismer, som får lov til at komme i spil i et afhængigt, eller hvor afhængigheden er med indenover. Ikke? Fordi i et sundt, hvis det var sunde, skal vi sige, fornuftige unge mennesker, vi havde med at gøre, så ville de jo ikke snakke sammen til hinanden. De ville ikke lade de her ting komme i spil på den her måde. De ville sætte nogle grænser over for, hvad de ville finde sig i. Men fordi afhængigheden er med indenover, så bliver de her grænser jo flydende, og folk går med til mere og mere. Og jo længere tid der går, jo mere ekstremt bliver det her. Jo mere grænseløse bliver de mennesker, der er ude i sådan et miljø her. Og det kan føre til alt muligt, som ender i lange fængselsdomme, eller i død, eller i andre, eller i anden elendighed, ikke? Eller sindssygdomme, eller psykoser, eller hvad det nu kan være, som afhængigheden fører med sig.